Nu sker det endelig. Ja. Vi har ventet længe på det. Ikke kun os to. Nej, ikke kun os to. Det har altså også været inde og hivet lidt i hårene. Vi har fået Olaf Hussein igen. Og det er glad. Nogle af jer kender måske ikke Olaf Hussein, andre gør. Olaf Hussein er et hollandsk mærke, som vi opdagede på en messe nede i Paris. Vi havde tjekket op på minden. Via Instagram. Ja, via Instagram. Ja. Hvor vi har lagt mærke til hans strømper, og vi så havde researchet på, og så kunne mødes med ham. Det endte simpelthen ud i, at vi simpelthen bare måtte fat i noget af hans tøj. Og det er faktisk noget, som faktisk også i Danmark lige nu, der har Olaf Hussein. Og han laver ligesom nogle ting, som i hvert fald inde i butikken, vores kunder har været helt vildt glade for. Vi selv også helt vildt glade. Ja, vi går selv meget i det. For lige hurtigt at snakke lidt om kollektionen. Han har haft noget tema med sidste gang, kendte noget med noget blomster og noget plantetema. Allerførst var det lidt med noget rejse, og det her med rejse har han faktisk fået inkorporeret i kollektionen igen. Han har forsøgt at få det med igen, og det er meget det her med menneskets udvikling. Han prøver ligesom at fremhæve. Nu kan jeg lige prøve at hive style op her, hvor han prøver at få det frem. Vi kan lige starte med fronten på den her. Han får det frem, ja. Men det starter egentlig bare med typisk Olaf. Laver en lille statement her i midten, og så får han lige sådan en signaler med den her Ølof. Og der skal det lige siges, altså Ø og Å har sådan set ikke noget med Holland at gøre. Det er faktisk slet ikke noget, der er i altså alfabet. Men han synes faktisk bare, det er så egentlig cool ud. Det var sejt bogstaver, synes han. Det faldt vi også lidt for, fordi det er jo danske bogstaver, og det var meget cool. Nå, men klassisk her med Ølof. Og så hvis vi lige vender den rundt, og der er nogle af jer, der måske vil, dem der så det sidst, vil komme tilbage til noget af det der lidt blomster temaagtigt. Det er selvfølgelig ikke blomster, men det er lidt af det samme princip, som han har forsøgt at få ind her. Nå, hvis det er, vi har altså nogle flere ting. Nu skal vi lige have en kop. Ja, nu skal vi lige have en kaffe også. Nå. Skal vi hoppe ned på, vi har fået en hoodie, ja, som vi også tidligere har haft, hvor han bruger fonten her. Hvor I lagt mærke til med Ø og Å igen. Den kan vi rigtig godt selv lide. Det er også sådan lidt på en eller anden måde, altså giver bare mig sådan lidt nogle billeder, sådan noget sci-fi og noget fremtids et eller andet, ja, over det her. Fronten, ja, lige præcis. Man tænker måske ikke fremtiden, men når man lige kommer til at tænke over, at det faktisk er fremtiden, gerne vil have frem, så kan man måske godt se det egentlig. Og dem af jer, der har fulgt med i den her Olaf-verden, kan helt sikkert huske de her t-shirts, han også kommer med. En klassisk Olaf T med Sheriff logo her med Ølof igen i midten. Hvor det bare er broderet ind. Faktisk bare, og lige nu der er det bare med farver, ikke? Også, så det er en sæson for. Den er også kommet i noget blå og lidt forskellige ting her. Det er et fedt, jeg synes jeg, ved hans t-shirts, det er både at den lidt højere hals, men også at kvaliteten er lidt tykkere end andre t-shirts. Det giver sådan en fed film, som man på sådan lidt produceret i Portugal, det kan man godt mærke på kvaliteten. Ja, men det gør selvfølgelig noget, ikke? Der er næste måde, man skal give den. Den her, hvor den er i langærmer, som man kan se her, hvor han så bruger det her changed it. Det betyder, at den er sådan kædevævet. Det er lidt mere teknisk måde at lave en brodering på i forhold til trykket, vi så lige før. Ikke? Vi har lige fremhævet nogle ting her, men der er så kommet flere ting. Så enten så kan man jo hoppe ind på webshop og se det, og ellers kan man selvfølgelig komme herned og hygge med os, hvis man kunne tænke sig at prøve at springe ind ud af det. Og ellers vil jeg bare sige god dag.